række drøftelser om, hvordan vi får leverandører med ind i et sikkerhedsperspektiv i danske virksomheder, og nogle af de ting, vi jo altid hører om, er, at IT-projekter bliver forsinket, de bliver for dyre, og det har vi sat os ned og kigget lidt på og sige i over de sidste 10-15 år, hvad har vi haft af læring af det med de projekter, vi har arbejdet i, og det har været mange. Og det har i virkeligheden dannet fundamentet for, at vi har lavet leverandørstyring as a service, som er tiltænkt at hjælpe virksomheder, som benytter sig af leverandører i en bredere sammenhæng, og som i virkeligheden så bliver understøttet af NIS2-lovgivningen, som har haft et ret heftigt fokus på leverandører. Og det er derfor, vi har udviklet leverandørstyring as a service, som Ken nu er blevet med et fint engelsk ord blevet product owner på, men er blevet ligesom den ankerpersonen på det i Cyber Nordic, og det er vi selvfølgelig glade for. Så jeg tænker, Ken, hvis du vil tage den herfra, så er jeg sikker på, at tilhørende får en god time her. Ja. Kort starte med at præsentere mig selv. Jeg hedder Ken Fogelstrøm, og som sagt, jeg har arbejdet med drift og projekt i mange år. For mange år, næsten. Den her service gælder både driftmæssige aftaler, men også projektaftaler. Så lad os komme i gang. Vi starter med at fortælle lidt om, hvorfor leverandørstyring er vigtig. Og der kan vi gå på næste slide. Næste slide igen. Så det med, at vi kigger på de faldgrupper, der er, det risici, der er i forhold til at have ingen eller manglende leverandørstyring. Det er vores første tema, inden vi går ind i selve produktet. Ja, næste. Hvis vi kigger på fragmenterede kontrakter og leverandørstyring, så er det således, at specielt på driftsdelen, så er der jo mange kunder eller virksomheder, som har en del aftaler liggende, små og større karakterer. Og mange af de aftaler er, ud fra det vi ser for de kundesortiment, der er i Cyber Nordic, det er, at de ikke koordinerede de aftaler, heller ikke indholdet, heller ikke hvordan man håndterer dem, altså leverandørstyring af dem. Så man kan forestille sig bilag, som enten modsiger andre bilag i en anden aftale, eller bilag, som overlapper hinanden i forskellige regier. Det vil sige, at man betaler faktisk mere for den service, fordi der er en anden kontrakt, som dækker det samme, eller noget af det. Og det har man ikke et overblik over. Der er også aftaler, hvor man simpelthen ikke har overblikket over, hvad det indeholder, og hvad er det, man faktisk får leveret af de services, der er. Og vi har et meget konkret eksempel på et pilotprojekt, vi kørte, hvor en kunde fik, han betalte for 24/7-overvågning. Og det var super godt jo. Der stod bare ikke, at leverandøren skulle reagere, hvis der skete noget. Der var ikke nogen kopier, der var ikke nogen slager, og der var heller ikke nogen penalties, kan man sige. Så man betalte for en service, som i virkeligheden ikke gav ret meget værdi for kunden, fordi at ansvaret hos leverandøren var faktisk ikke eksisterende andet end overvågning. Så det var meget god iagttagelse, og den pågældende kunde har taget det til efterretning. Det næste, vi kigger på governance, så er det således, at specielt ved projekter, men også i drift, der skal man jo mødes internt og fortælle, hvordan det går med de services, man får leveret fra leverandørerne. Og nogle gange har man ledelsesgrupper, eller man også styregrupper. Men det vi ser nogle gange, det er, at man har hverken ledelsesgruppemøder eller styregruppemøder i forhold til, hvad leverandør leverer. Og specielt inden for projekter, og det er IT eller ikke IT, så bør man have en styregruppe internt, der ligesom holder styr på, er vi nu enige i, hvad der bliver leveret, og så burde man også have en styregruppe fælles med leverandøren. Og der ser vi i en vis tilfælde, at det har man ikke. Man har heller ikke servicemøder, det vil sige, man har heller ikke, hvis der har kontrakter med slager og kopier, jamen så har man faktisk ikke møder med leverandøren om at gennemgå dem, og også diskutere, om der har været nedbrud af nogle IT-mæssige karakterer, eller manglende leverancer af nogle andre karakterer, om man har en penalty eller ej. Det har man ikke nogen steder i kundesortimentet. Så det næste er det økonomistyring. Den er så lidt værre, fordi
i en normal virksomhed med mange underleverandører med små aftaler, jamen der sender leverandøren bare fakturen, og så sidder der en økonomiassistent og godkender fakturerne. Det er sådan en normal proces. En af de udfordringer, der er ved det, det er, at der er ingen, der tjekker, om man har fået den leverance, man har købt. Så der er ikke nogen nemlighed, der tjekker, at vi faktisk også har fået overvågning, og vi har faktisk haft en nedbrud, men der er ingen, der har reageret mod, at der faktisk skal laves en penalty i forhold til nedbrud, man har haft ved IT. Og det betyder så, at man går glip af nogle penge ved ikke at have fuld kontrol over leverancen, økonomistyringen. Specielle projekter har vi set, også erfaringsmæssigt har vi set, at man kan sagtens køre et projekt, der følger budgettet, men leverancerne følger ikke med, så lige pludselig har man et kæmpe hul i budgettet, fordi man både er forsinket, og det koster flere penge at gøre færdig, fordi man ikke har fulgt op på leverancens økonomistyringen. Så det er en stor faldgruppe, vi har registreret der. Så er der risikodelen, og jeg vil garantere på, at der er mange virksomheder, som ikke kører risikostyring. Risikostyring er ikke noget, man gør med venstre hånd af en assistent til en projektleder eller til en driftsafdeling, fordi det kan være ret kritisk, hvis noget går ned. Og en af de kritiske ting, vi så for en del år siden, var i Møller, der server gik ned worldwide. Og det er helt sikkert ikke taget den risikobetragtning i, at det kunne ske. Men det skete, og heldigvis var der en server, der var ude af drift, som kunne genetablere hele infrastrukturen igen. Så det er sådan nogle ting, der opstår, hvis man ikke har den ordentlige risikostyring. Og har man den ordentlige risikostyring, jamen, så tager man også økonomien ind under det og siger, at hvis den risiko opstår, hvad koster det os så? Og så er jeg sikker på, at der er nogle ledere, der får øjnene åbne for de risici, der spiller ind der. Der er også nogen, der ikke har ændringsstyring. CAP er Change Advisory Board, er normalt det, man har, hvis man kører store IT-projekter for eksempel. Der vil man kunne sammen med, hvis man har en contract manager og projektlederen og styregruppen eller styregruppeformanden, vil man gå ind og kigge på alle de ændringer, der kommer ind og registrere dem og sørge for, at budgetterne og leveranceplanerne afspejler de ændringer. De ting, vi ser normalt, det er ændringer, specielt på små driftaftaler eller mange aftaler, man har, så sker det per mail, og de bliver aldrig rigtig registreret. Og lige pludselig så kommer en faktura, hvis den lykkes at blive kontrolleret leverancemæssigt i forhold til økonomiafdelingen, jamen så er den lidt dyrere, og det forstår man ikke rigtig hvorfor. Og så henvender leverandøren sig og siger, at jeg har jo skrevet det på mail. Det er ikke måden at gøre det på. Der skal det være mere struktur på, og det skal registreres, og alle parter skal være enige om, at det er en ændring til den aftalegrundlag, man har. KPI-rapportering. Hvis der er løbende leverancer, der skal leveres ind til kunden, til virksomheden, så er det jo vigtigt, at man, hvis man har nogle KPI'er, at man også måler på dem. Og specielt hvis det er, der er nogle bodsbetingelser tilknyttet til KPI'en, så er det jo vigtigt at holde øje med dem. Og det specielle ved det, er, hvis man har mange aftaler med mange KPI'er og forskellige KPI'er, så kan det være, at KPI'erne overlapper hinanden. Det kan også godt være, at man skal have et centralt dashboard, der ligesom har overblik over de samtlige KPI'er, man har i spil. Og det gælder jo både, at projektleder eller driftafdelingschefen har det overblik, men også økonomiafdelingen har det overblik. En af de ting, vi også ser, det er, at der er mange ledere og ansvarlige personer, både på kundesiden og på leverandørsiden. Men meget tit er de ikke alignet, hverken i kontrakten eller i governancen af den måde, man håndterer på. Og det betyder i virkeligheden, at man spørger sig selv nogle gange, hvem godkender leverancen? Og det er ret tit, at man ikke rigtig klar om, er det økonomiafdelingen, der godkender leverancen, og de også godkender fakturen, eller er der andre i organisationen på kundesiden, der godkender eller afviser leverancen. Og der er RASI jo en god oversigt over at have både på leverandørsiden og kundesiden, og også splittet mellem leverandør og kunde, således at man har et fælles billede af, hvem der er ansvarlig og ikke ansvarlig.
Andre ting, der kan spille ind, det er selve governance. Altså hvis man ikke har en governance på tværs af sin organisation, på tværs af kontrakterne, på tværs af leverandørerne, der ligesom ensarter måden at håndtere tingene på, jamen så bliver det op til hver afdelingsleder at håndtere de problemer og den service, man skal modtage, håndtere dem. Og der er selvfølgelig meget forskellighed afhængig af personen og den måde, man gør det på. Og det vil blive rent, i vores øjne ville det være omkostningsfyldt at lade være i afdelingen håndtere det. Det skulle være et fælles governance, der håndterer det. Man kan selvfølgelig lægge det ud til afdelingerne, men man skal have en fælles holdning til, hvordan man håndterer ting. Og det er der en del virksomheder, som ikke gør. Den sidste ting, vi ved, og det gælder næsten de fleste virksomheder, det er, de sjældent følger op på, hvad er gået galt, og hvordan gør vi det bedre. Altså en evaluering, en årlig evaluering eller halvårlig evaluering af det, man gør. Hvordan kan vi gøre det bedre? Og det ser vi ret sjældent, også i de virksomheder, jeg har arbejdet i. Så det er nogle af de faldgrupper, der er, og hvis man summerer det op, og også i forhold til løsning, så kan vi gå til næste slide. Og det gør jeg, altså hvis man har fragmenteret kontrakter, så kan der opstå fejl og tvister. En af løsningerne er, at man har nogle leverancelog per kontrakt. Man har også et fælles leverancelog, hvis man samler alle leveranceloggene til en leverance. En leverancelog, således at man centralt har et fælles billede af, hvad for nogle leverancer, der kommer ind. Ingen governance, det har vi snakket om. Ingen økonomistyring har vi også snakket om. Men nogle af de ting, som jeg lige har nævnt, der er løsninger på det. Det ved vi jo. Og det produkt, der hedder LAS, det understøtter de her løsninger og de her risici. Så lad os bare gå videre til næste, for der har vi også en lille række eksempler bare på et andet niveau. Ingen samlet leveranceplan. Der har man specielt, man kan forestille sig, at man har bygget et hus, og man ikke har en fælles plan for, hvordan det, så kan man hurtigt finde ud af, hvor galt det kan gå, når håndværkeren, når tømmeren venter på elektrikeren, og elektrikeren venter på muren osv. Hvis man ikke har et fælles billede af det, jamen så skal man have et fælles billede af det. Ellers så kan tingene gå galt, som der står der. Acceptkriterier og også et faldgruppe, vi ser, fordi hvad er godkendelsen af en vare eller en service, man får fra leverandøren? Hvad er det for et kriterie, man godkender det på? Og det står i mange tilfælde ikke i de små driftaftaler. I lidt større IT-aftaler for eksempel, der vil det nok rent stå i, hvis man husker at have det med. Men det er også en faldgruppe, og der kommer diskussionen, når leverancen kommer, at så opstår det her behov, når man skal godkende en vare, hvis det ikke bliver bare en økonomigodkendelse. Rapportering er jo centralt, specielt når man kører store IT-projekter, så er rapportering centralt. Og jeg kan give jer et live eksempel på, et virkelig eksempel på, hvordan det går galt. Jeg var involveret i et projekt, som kørte rigtig godt. De fulgte planerne, eller de fulgte i hvert fald planerne i forhold til forbrug af timer, og timerne blev løbende godkendt. Det man så glemte, det var, at man faktisk også skulle rapportere på, om man så havde for eksempel bygget noget af huset i forhold til det budget, eller de resultater, man havde opnået, plus det budget, man havde forbrugt. Og det viste sig så, at rapporteringen så rigtig godt ud, det vil sige, at kundens projekt blev meldt ud, at det var grønt, og alt var godt, og man holdt sig inden for budgetrammen, og forecastet var, at man skulle nok nå det. Det viste så, at man havde brugt 40% af budgettet, men kun fået leverancer, der svarer til 10%. Og det betød jo i virkeligheden, at projektet var mega forsinket, og vil blive meget dyre, medmindre man skar skub. Så det er utrolig vigtigt med rapportering, og det er også utrolig vigtigt, at dem, der modtager det, forstår, hvad der står. RACI har vi snakket om, det er jo den her ansvarsmodel, der beskriver, hvem der har de der forskellige roller, der er i RACI, og det er også vigtigt, at man både internt og hos kunden, eller internt hos leverandøren, men også hos kunden, og et fælles billede af, hvem der har de roller, således man også i eskalationsmæssig forstand kan rapportere til de rigtige folk. Ja, lad os bare gå videre til næste.
Jeg skal lige sige, hvis der er nogle spørgsmål, så skriv lige i chatten der, så håndterer vi det efter præsentationen her, hvis der er tid til det. Ja, har vi også lavet nogle cases, nogle live cases, der ligesom fortæller nogle problemstillinger ret kortfattet, så skal jeg lige forklare, hvad det omhandler, hvis vi går videre til næste. Hvis vi tager case 2 for eksempel, der har vi det eksempel, den case, vi har gennemgået, det er, at man faktisk blev forsinket. Fordi og det kom som en pludselig hændelse, fordi at der var ingen, der vidste i ledelsen, at man ville blive forsinket. Og det viste sig så, at der var godkendt en del ændringer på mail, som projektet havde taget sig ind og havde begyndt at arbejde på. Men det blev ikke registreret til ledelsen, at man både budgetmæssigt og tidsmæssigt blev forsinket på grund af de her ændringer. Det vil sige, at ledelsen var ikke indover. Og det betød så, at der blev den her forsinkelse. Økonomi, det har vi snakket om. Det er utroligt vigtigt. Jeg har altid det gode eksempel, at lige meget hvad man får og hvad man bygger, så skal man tage kombination med at bygge et hus. Og hvis et hus koster 2 millioner at bygge, og man kun har, man har brugt de timer, man skal, man har betalt de regninger, man skal, og man er nået cirka i forhold til de to ting, nået 50% af vejen. Men hvis kun fundamentet står der, når man kigger på selve huset, så kan man hurtigt regne ud, at der er noget galt, medmindre planerne viser noget andet. Så det betyder, at det er utroligt vigtigt, at når man økonomisk kigger på tingene, man også kigger på, hvad der er bygget. Ellers så kan man ret hurtigt få en slem overraskelse, som både betyder forsinkelsen, men også en meromkostning, medmindre man reducerer scope, så man kan få indhentet den forsømte tid. Case 5 for eksempel, den går på, at acceptkriterierne ikke har været i orden. Der er folk, der godkender tingene. Det kan være på projektniveau eller på driftniveau. Men produktet kan ikke bruges i virkeligheden til det formål, det var tænkt til. Og det var fordi, man ikke havde nogle kriterier til, hvad produktet skulle leve op til i forhold til den godkendelse. Det vil sige, at man havde allerede betalt fakturerne, man havde fået varen, men så finder man senere ud af, at den vare var forkert i forhold til deres acceptkriterier, som afspejler det, man skulle have brugt det til. Så der er masser af de her eksempler, vi kan fortsætte med, men I alle sammen kender vel situationen i de her tilfælde her. Jeg har selv siddet i dem et par gange. Jeg skal så sige, at jeg har ikke haft ansvaret for det. Det skal man jo sige, når man sidder her. Men jeg er tit blevet kaldt ind til at rydde op i ting. Jeg har været freelance i 13 år, hvor min rolle primært var at komme ind og rydde op i projekter, der var gået galt på IT-siden. Så det er erfaringer, vi ser gang på gang. Selv store etablerede virksomheder falder i på nogle af de her faldgrupper, desværre. Og når man fortæller dem, at det er nok en god idé at gøre ting anderledes, så er det ikke sikkert, at man får. Men jeg tror, man rammer lydmuren nogle gange. Yes, vi går videre. Det næste, bare en sammenfatning af de her cases, der ser vi, at der mangler i princippet overblik, specielt hvis man har mange aftaler på tværs af afdelinger. Vi har kunder, som har måske 50 små kontrakter på millioner eller under. Og hvis man ikke har overblikket, så har man som regel ikke samlet overblik, så er det en faktor her. Man ikke er struktureret, ejerskab og governance, kontrol over risici og ændringer, som regel også en af de ting, der mangler i deres organisation. En af de ting, der lykkes, det er selvfølgelig, at man er transparent. Man har dataen, man har den rigtige data, og man har den rigtige rapportering. Og man har et dashboard, der ligesom afspejler hele situationen, så det, så man hurtigt kan få et overblik over, hvor er det tingene fejler, hvis der fejler noget. Ja, vi går videre til næste.
Så er vi inde i selve produktet, og det er jo en service. Så servicen er, at man faktisk skal købe den her service på en fastprisaftale eller et slags abonnement. Vi går ikke ind og laver time and material aftaler på det her niveau, for det er så struktureret og formaliseret, således at vi har ikke behov for, at kunden skal tage per time. Vi kan sagtens håndtere de her opgaver, som jeg lige om lidt præsenterer. Det vi har gjort, det er, at vi har taget en bid af noget. Og de bidder, vi har taget af, det er contract management, det er selve styring af kontrakter, det er også evaluering af kontrakter, det er også faldgrupperne i forhold til det, der mangler i kontrakter. Så kigger vi på riskelementet, altså risklog, riskmøder, riskhåndtering, inddrag økonomien i risken, sørge for, at den bliver vedligeholdt, sørge for, at det er det rigtige, der står der. Change management, som jeg sagde tidligere, der er en del virksomheder, som ikke kører change management overhovedet, som ikke har en afdeling, der hedder change management, ikke har folk, der hedder change managers. Det er et nogenlunde kendt begreb i IT-industrien, fordi der sker som sagt altid mange ændringer på kontrakter, på udviklingskontrakter specielt. Jamen, der kører vi den del af change management, som er et advisory board, og kører selvfølgelig også en change log, og vi fortæller, hvordan vi skal håndtere det i loggen, og hvordan vi skal orientere folk, hvordan vi skal rette økonomi og tidsplan osv., så der afspejler det. Så det bliver synligt for alle, når der kommer ændringer ind. Så hele projektmanagement, det gælder jo primært, eller kun projekter. Det er byggeprojekter, vindmøller eller noget andet, så kan det her supplere det også i forhold til at styre leverandørerne. Så har vi leverancemanagement, og det går mere på at få styr på leverancerne, for det er jo ikke kun de leverancer, som er i kontrakterne, de er jo sådan meget overordnede og meget formelle, men der sker jo også leverancer længere nede i systemet, som ligger underlagt i forhold til de tilbud, som leverandøren har givet ind. Der vil være formentlig specificeret yderligere leverancer i tilbuddet, som ikke helt er vist i kontrakterne. Så hele den der leverancelog, opdatering og leverancelog styring i forhold til at lave et masterplan for både milepæleleverancer, men også detailleverancer, det er der ikke mange virksomheder, der styrer efter. Så er der selve økonomistyringen, og der har vi primært begrebet earn value, og earn value går på, at specielt når man kører projekter i forhold til økonomien, det er, hvor meget af huset har man bygget i forhold til, hvor mange penge har man brugt. Og det er jo ret vigtigt, at man jævnligt måler det, fordi det indikerer jo også, om man har en succes i projektet. Det indikerer også, om man følger budgettet. Det indikerer også, om man er på planen tidsmæssigt eller ikke. Så det er et ret godt værktøj. Der er ikke ret mange, der bruger det. Det er også svært at definere, hvad er leveret, hvad er ikke leveret. Men hvis man har en projektplan, der er detaljeret, så kan man godt lave et estimat på et ugenligt eller månedligt niveau, der fortæller, hvad earned value er. Så er der hele governancen. Governancen er alt fra politikker, processer, procedurer, RACI, personalpolitik, managementdelen, alt fra himmel og jord, men det relaterer sig kun til leverandørstyring, det vi har taget med. Så det er ikke en del af den generelle governance af en virksomhed, det er det, der hører til selve leverandørstyring. Yes, skal vi gå videre til næste? Nu bliver det interessant. Nu snakker vi om selve servicen og de produkter, der indgår i servicen. Ja, det er således, at der er 2 produkter, der er nødvendige for, at vi overhovedet kan lave vores arbejde. Det er det, der hedder en vurderingsrapport. Jeg kommer senere ind i selve indholdet af den rapport. Det er en rapport, vi tilbyder at lave ud fra de kontrakter og andre dokumenter, man har liggende. Og de andre dokumenter, der jeg refererer til, kommer jeg lige ind til på næste slide. Men det er i virkeligheden, at man udleverer det kontraktmateriale, man har. Om det så er en kontrakt med
30 bilag, eller om det er 30 kontrakter med ingen bilag, så tager vi dem, hvis man vil have det som et samlet vurdering. Så bliver hver kontrakt vurderet, og så laver vi på tværs af kontrakterne en vurdering. Hvis man har en governance-model, man gerne vil give os, så tager vi den egentlig, fordi det er ret vigtigt også at vurdere det i forhold til kontraktstyring og leverandørstyring. Og andre ting, der relateres, andre informationer, der relaterer sig til selve kontraktarbejdet, det tager vi også ind, og så ud fra det laver vi en vurderingsrapport. Ud fra det kommer der selvfølgelig også en leverancelog. Vi kalder det kontraktleverance, men hvis man ikke leverer andet end kontrakten, så bliver det en kontraktleverancelog, der definerer alle de leverancer, der er identificeret i kontrakten. Jeg giver et klassisk eksempel. Jeg sad engang på et hotelværelse i Karlskrona, arbejdede på både et dansk og et svensk firma, og lå oppe i sengen der og kedede mig på hotelværelset, og så skulle jeg læse kontrakten. For jeg tænkte, jeg har ikke andet at lave, mærkeligt nok, ikke? Så nørdet er jeg ikke som regel, men jeg kan læse kontrakten, så står der blandt 50 linjer, stod der en enkelt linje, at leverandøren havde forpligtet til at overvåge de her 350 applikationer. Og det står inde i en sætning. Ingen havde registreret det, hverken hos leverandøren, og jeg er helt sikker på, at nogen kunde havde ikke registreret det, forhåbentlig ikke i hvert fald, fordi vi fandt ud af ret sent, at vi skulle levere overvågning af 350 applikationer. Så det var et live eksempel på, hvordan en leverancebeskrivelse kan være godt krydret ind i tekst. Og dem fanger vi, fordi vi læser kontrakterne igennem, dem fanger vi ved at læse kontrakterne igennem. Så er der tilvalgsprodukter, og det er, hvis vi tager nummer 3, så er det jo en uddybning af leverandørstyringsplanen. Det vil sige, det er en plan for de næste 6 måneder, hvad skal der ske. Og her kan kunden vælge at sige, det vil jeg gerne have. Og det gælder både møder, det gælder leverancer, det gælder hvad der bliver leveret af leverandøren, skal vi lave det, og skal vi lave det, og hvad der nu ellers er valgt af tilvalgsprodukter, så bliver det lagt ind i leverandørstyringsplanen. Således efter 5 måneder, eller hvad nu aftaler, jamen så har han fuldt kørende i lags servicen, og så afsluttes samarbejdet. Det vender jeg lige tilbage til, hvordan det fungerer. Så har vi risikolog, det har vi snakket om. Hvis de ikke har risikolog, så gælder det både at få risikologgen ind, men også hele governancen omkring risikostyring bliver præsenteret, og det tager selvfølgelig, de her tilvalgsprodukter tager udgangspunkt i vurderingsrapporten. Så hvis vurderingsrapporten siger, I mangler governance på risikolog, for det kan vi ikke se står nogle steder, og derfor må vi antage, at det mangler i jeres organisation. Så anbefaler vi, at man tilkøber et produkt 4, der hedder risikolog, hvor vi introducerer governance og hvordan man styrer risiko i virksomheden, og det hjælper vi med at implementere. Det samme gælder økonomirapportering. Hvis det ikke er på niveau, så vil der stå i vurderingsrapporten, vi anbefaler A, B og C, og så ligger der de tiltag nede i økonomirapporten, punkt 5, at vi implementerer de tiltag rent organisatorisk, også fremadrettet, og selvfølgelig også i samarbejde med leverandørerne. Kontraktstyring gælder det samme. Hvis vi kan se, at der ikke rigtig er styring på ændringer, der ikke er styring på de ting, der står i kontrakterne, de kopier, der er angivet, der bliver ikke tjekket, at leverancen bliver godkendt jævnførende acceptkriterierne i kontrakten osv., jamen så, og det står som en mangelvare, eller som en anbefaling i vurderingsrapporten, jamen så kan kunden tilkøbe produkt 6. Samme gælder produkt 7, hvis governance ser lidt slidt ud eller ikke eksisterende med det materiale, vi har modtaget, jamen så er der en del anbefalinger af vurderingsrapporten, som vi kan implementere via tilvalg nummer 7. Earn value, som jeg sagde, den går jo på, jeg synes det er en af de vigtigste produkter, fordi det har reddet både mig selv og andre i at fange forsinkelser og scope misforståelser i større projekter. Ja, det er ret vigtigt. Det er primært til projekter. Man kan også bruge det i driftsmæssigt regi, men så er der nogle andre vurderinger, man skal tage ind over og se, om man har fået value for money. For eksempel, hvis man betaler for 24/7, og der ikke er nogen kopier slager på, jamen så kan
leverandøren altid siger, at han vil lave 4-7, men han skal jo i princippet ikke reagere i før kontrakten i hvert fald. Så er der nogle, hvis man vælger at køre videre i et 6 måneders forløb, så sørger vi for, at der holder månedsmøder, og vi sørger for referater, og vi sørger for, at vi holder styr på udstående i forhold til, hvad der er anbefalet i vurderingsrapporten, og sørger for, at organisationen får implementeret det. Den sidste leverance, som ikke er nummergivet, det er den ud til venstre, og den angiver, at vi faktisk også, baseret på vurderingsrapporten, kommer der en del anbefalinger. De anbefalinger er jo huller i deres måde at håndtere leverandørstyring på. Der går vi ind og tilbyder et uddannelse- og træningsniveau, træningskursus, der løber over maks 5 måneder, og som samtidig med, at vi introducerer de her tilfælde og implementerer dem, jamen, så uddanner vi også de folk, som kunden gerne vil have, vi uddanner. Og det er primært inden for de her produkter. Så der, hvis kunden har 10 mand, der skulle gerne uddannes i at gøre det her bedre, jamen så går de på kurset, og kurset tager 1 til 2 dage, så det er overstået. Men vi følger selvfølgelig op på evalueringsmæssigt, og man så også implementerer det, man er blevet trænet i, og hjælper dem selvfølgelig i de møder, de har med leverandørerne. Yes, næste slide. Det er så en mere illustrativ eller mere beskrivende af vores produkter. Ja, det er der ingen grund til at gå ind i, men det er også fordi I får leveret materiale efterfølgende, der kan I så se, hvordan det hænger sammen. Hvis vi går videre til næste, den fortæller lidt om, hvordan det her bliver leveret af CyberNordic. Og det kan godt være lidt forvirrende at se det her, men nu tager vi den slavisk igennem. Vi laver selvfølgelig en aftale, det er punkt 1. Vi underskriver begge parter, og det er ikke en 40-siders aftale, det er en 2-siders aftale, som står i den mere normale her juridiske praksis. Vi går ikke så meget dybt i den del. Så skal kun udlevere noget materiale, og det står selvfølgelig i aftalen, og det er primært alle kontrakterne, lager og hvis der er tillægsaftaler eller annoncer, der følger med kontrakterne, så skal helst det skal udleveres, så vi kan læse det igennem. Og det gælder alle kontrakter, også hvis der er 50 aftaler. Så gør vi det, at hvis det er projektrelateret, så vil vi gerne have projektrapporter, vi vil gerne have referater for styregruppemøder, for afdelingsmøder eller for projektmøder. Vi vil gerne have et økonomisk overblik over situationen, hvad der er rapporteret ind. Hvis det er projektmæssigt, så er der som regel, hvis man gør det ordentligt, økonomirapporter, der følger med i styregruppemøderne. Og så alle mødereferater. Og governance-model, der fortæller, hvordan man governance-mæssigt håndterer det her i virksomheden. Og grunden til det er, at det ryger ind som input til rapporten, vurderingsrapporten. Vi holder så nogle møder inden for ligesom at stille spørgsmål. Det gør vi sammen med leverandørerne, og vi gør det også sammen med kunden. Og nogle gange gør vi det også med kunde og leverandør. Sammen, således at man er enige om, hvad man siger. Fordi så står man lige pludselig som en lus mellem 2 negle. Når vi så har lavet det, så er vi lige snart vi har modtaget materialet, så går vi i gang med at lave vurderingen. Og vurderingen bliver lavet i punkt 6, og der gennemgår vi selvfølgelig rapporten. Og det der er tilfældet her, det er, at her kan kunden stoppe samarbejdet med os. Han kan sige, tak, I har skrevet et uddybende stykke materiale, I har lavet en del anbefalinger, vi kan se. Vi takker, og vi implementerer selv. Så er forløbet afsluttet der. Men kunden kan også vælge at købe nogle af vores tilvalgsydelser, og det vil være... Han kan tage dem, han har lyst til. I kan også tage dem, der er anbefalet, vi kan gøre. Og han kan anbefale et uddannelsesforløb. Han kan også sige, at jeg vil gerne have et møde med jer hver måned, der ligesom gør, at I følger op på, at vi gør det tingene ordentligt, og at vi får implementeret det, som I har anbefalet. Der er en arbejde bare her, fordi vi leverer jo den her aftale via en fastprisaftale. Uden risikotillæg, skal jeg så påtage. Og det betyder, at de ting, der er
listet i referaterne og udstående listen på de månedlige møder, skal kunden selv implementere. Vi kan godt lave en aftale om, at det bliver os, der sørger for, at det bliver implementeret, men i sidste ende skal det jo bæres af kunden selv. Så, men i nogle tilfælde kan vi godt tilbyde at gøre det, men så bliver det på TM-basis. Vi kan ikke lave fastprisaftale på sådan et stykke arbejde. Når man så har gennemgået det månedsforløb, og det kan være op til 5 måneders forløb, så laver man en evaluering ud fra vurderingsrapporten og dens anbefalinger, og tjekker har man implementeret det, som vi aftalte. Har vi det, jamen så er det fint, så bliver der lavet en handlingsplan, der hedder evalueringsskema, hvor vi laver en handlingsplan for dem. Hvis der er noget udstående, som de mangler implementerer, så laver vi det, eller en handlingsplan bare for, hvordan de skal køre videre i det regi, de har. Og det får det som en del af leverancen, som de selv kan køre videre. Og så stopper samarbejdet, aftalen ophør. Det er ligesom flowet i den måde, vi vil implementere tingene på. Hvis vi går videre til næste, så kom lige videre. Næste, det går på, hvad er det for nogle produkter, kunden skal levere, inden vi laver vurderingsrapporten, inden vi har møder med kunden og med leverandøren eventuelt. Det er kontrakter, det er styrgruppe-referater, det er compliance og databilag, hvis der er det. Det er issue-log, udstående log, det er tidsplaner. Det er primært, det er kun relateret til projekter. Det er mødereferater, det er økonomirapporter, det er governance, det er risikolog osv. osv. De indgår i vurderingen. Og så siger jeg, jamen, kan I læse det? Ja, vi kan godt læse alt det der. Vi kan godt hurtigt få et overblik over, hvad der er op og ned på det. Hvis vi videre til næste, så afspejler det en driftmæssig situation, og der er lidt færre, som vi ser, lidt færre dokumenter, der skal bruges som input. Det er selvfølgelig aftalerne, hvis der er månedsmøder, servicebilag, ændringslog, mødereferater, ændringer til kontrakten, risikolog, leverandør governance og fakturering. Det er lidt færre, men her er det vigtigt, at vi får det materiale per kontrakt, per kontrakt, fordi at der kan afspejle sig noget, når man går på tværs. Hvis man har som sagt 50 aftaler, som nogle af Cybernautics kunder har, jamen så er det ret vigtigt, at man får et fælles billede af, hvordan det her håndteres. Således at man kan enten centralisere den her øvelse, eller man kan lægge det ud til de enkelte afdelinger og sige, nu skal I arbejde ens. Yes, næste. Nu kommer den sjove del, det er, hvordan kører vi så analysen, altså vurderingen. Og der har vi lavet jeg ser, der er noget grammatisk der er gået galt, men vi har en vurderingsrapport, en standard vurderingsrapport, vi har besluttet, hvor vi går ind og kigger på 5 hovedelementer. Det er det, der hedder vurderingshovedområder midt på. Det er det kontraktlige klarhed og ansvar. Er det klart defineret i aftalerne? Og der går vi ind og kigger på 6 områder, som der er nævnt der. Vi går ind og kigger på strukturen i kontrakten, leverandørens og godkendelseskriterierne, ansvarsfordeling mellem kunde. Vi kigger på governance og rapportering. Vi kigger på økonomi og betalingsbetingelser, samlede vurderinger og anbefalinger kommer vi så ud med på kontrakt, klarhed og ansvar. Så tager vi leverancekvalitet og rapportering. Jamen, der kigger vi på selve kvaliteten af det. Lever den op til kontrakten? Er den defineret som om, at man kan se det? Hvis den ikke er uklar i forhold til kontraktens krav eller bilagkrav, jamen så bliver det selvfølgelig noteret. Bliver der rapporteret? Overvåger vi, og er der kvalitetsforbedringer i forhold til det? Vi kigger selvfølgelig også på leveranceloggen, som kommer som en del af det. Vi kigger også på, om de er forståelige, de leverancer, der er defineret i kontrakten, og i det materiale, der vedlægges. Så er der risiko- og ændringshåndtering. Det er meget typisk, der går man og tjekker på, er der risikolog, er der ændringslog, og i så fald, hvad står der i dem? Og er der en governance, der dækker de 2 områder? Hvis ikke, så kommer der en del af anbefaling på det område.
Så er der økonomistyring og compliance. Det er, hvis man har compliance-regler i organisationen, jamen så skal de compliance-regler selvfølgelig være gældende og kunne afspejles i det materiale, vi har fået. Og laver man en økonomistyring, der er målt med leverancen, det vil sige, sidder man bare og kan lave fakturer uden at vide, om tingene er leveret, eller er det afspejlet i et referat eller andre måder i governance, der afspejler, at det er der kontrol over. Og så kigger vi selvfølgelig på samarbejde governance. De der hovedelementer, dem kigger vi på, og det kan godt blive en rapport på 18 sider, det kan også blive en rapport på, ja, jeg tror den højeste vi har set, det er 75 sider. Det vi sigter efter, det er det, der ligger til højre for, altså det, der hedder planlagt minimumsvurderingsanbefalinger. Og der kigger vi for eksempel på RACI-modellen, er den dokumenteret på kontraktgrundlag, er leveranceloggen leveret. Så der er nogle specifikke ting, vi lige kigger på, for ligesom at lave et kvalitetstjek, minimumskvalitetstjek hos os selv, der siger, har vi tjekket det her? Så det er forventningen af det. Det der, hvis vi kigger til venstre for billedet her, så kigger vi på det, hvor der står bilag. Så det der til højre for ordet bilag, det er bilagstenen. Samme kan være meget stor, som jeg sagde, måske 75 sider. Hovedrapporten ligger til venstre for billedet, og den vil være på management-niveau. Så den kommer ud og siger, jamen der er de her tiltag, der er de her anbefalinger, der er de her områder, vi har iagttaget, og der er de her ting, vi synes om, og der er de her ting, vi ikke synes om. Vi kan anbefale det. Og det gør vi, fordi at det kommer ved et lag, vi snakker med, når vi organisatorisk lag, vi snakker med, når vi laver det her stykke arbejde. Det plejer at være på et ledelsesniveau, ikke projektniveau, på et ledelsesniveau. Der kommer vi en mandsrapport, og så kan man få udleveret bilagsdelen også, hvis man ønsker at se detaljeret der. Men det står det samme i mandsrapporten. Når man så har fået rapporten, baseret på det input, som jeg står i punkt 2 til venstre, jamen så er det, man kan sige tak for det. Der er super gode anbefalinger i, hvordan vi skal håndtere tingene. Det kan være, kunden er enige, eller kunden ikke er enige, men det er jo ofte kunden selv at vurdere det. Og så kan kunden vælge at sige tak for samarbejdet, og gå hjem og implementere det, eller lade være. Eller han kan spørge os om, og hvordan det her skal implementeres, og der har vi de her tilvalgsprodukter, han kan vælge mellem. Han kan også vælge yderligere tilvalgsprodukter, hvis der er noget interessant for ham, som vi ikke har på listen. Og som sagt, det her gøres til en fast pris, eller til et abonnementspris. Yes, vi går videre. Gevinsterne skal vi jo kigge på, fordi der er ingen grund til at bruge konsulenttimer på ting, hvis det ikke giver noget gevinst i den sidste ende. Det har man desværre set eksempel på. Jeg har i hvert fald set eksempel på penge, der bliver misbrugt en del, specielt inden for IT-industrien. Så lad os kigge på det. Jamen, hvis vi kigger på økonomien, så kan man jo sige, ja, jeg kendte det godt med dig, besparelser. Ja, men du kommer ind og skal have penge. Ja, det kan man godt sige, men hvis man via vurderingsrapporten kan se, at det giver mening at sammenlægge noget, i stedet for at køre det decentralt, man kører det centralt, og at man får bedre styr på økonomien, det vil sige, at man får bedre styr på risicien, man får centralt styret det med få mennesker, og vi kan da hjælpe med det, jamen så er der allerede en besparelse på kort sigt af vores vurdering. Selvfølgelig på lang sigt, der er besparelsen, at man gør tingene bedre, end man gør i dag. Fordi når man ringer til os, så er det fordi, man har et problem. Eller gerne vil finde ud af, at man har et problem. Så det betyder, at vi ser i hvert fald en god besparelse i det. Vi får gennemsigtighed både i økonomi og leverancer. Vi sammenkobler økonomi og leverancer, således at man er bevidst om, hvad det er, man betaler for. Det gælder både driftaftaler og projektaftaler. Vi er i kontrol på økonomien. Jeg vil gætte på, at vi får et bedre resultat ud af det. Både fra dag 1, men også på længere sigt for kunden. Så de kunden i virkeligheden, selvom de indgår en aftale med os, så får de en besparelse på både kort og lang sigt, end i vores vurdering. Så er der styring.
Jamen, at vi har været inde på meget af det, det er, at de gør det mere professionelt. De ved, de begynder at forstå, hvad det er, faktisk forstå for nogle aftaler, de har indgået. De forstår også, hvad der bliver leveret, de aftaler. De forstår også, om der er nogle aftaler, der overlapper hinanden, og dermed kan den fjernes eller suppleres. Compliance. NIS 2 er et meget godt eksempel på compliance. Vi har også set nogle kontrakter, som indeholder relaterede ting til NIS 2, og hvor vi faktisk kommer anbefalinger på, hvordan de skal, i hvert fald governance-mæssigt, måske også kontraktmæssigt, skal rette til i forhold til NIS 2. Og det er kunderne glade for at vide, for NIS 2 er ikke helt enkelt for den almindelige mand, der står nede med en afdelingsafdeling og finder ud af, hvad NIS 2 indtil går ud på. Så NIS 2 er en af de ting, som også er en del af benet i Cyber Nordic, det er selvfølgelig hjælpe kunder med at implementere NIS 2. Så er der datastyret. Det er ikke, hvis jeg må sige det så ærligt i forhold til TV-avisen i går, det er ikke så meget Trump-styret, det er mere datastyret. Så det vil sige, at vi agerer ud fra data, vi får. Og den data lyver jo ikke. Håber jeg i hvert fald ikke. Det vil sige, at vi agerer ud fra et datamæssigt synspunkt, og hvis dataen viser noget, så det vi agerer på, det er også det, vi anbefaler ud fra, og det er også det, vi implementerer ud fra. Det er ikke altid let at få styr på leverandørerne. Jeg har været en del år ansvarlig for leverandørstyring, og det kan godt blive en udfordring. Specielt hvis leverandøren tror, at det er ham, der bestemmer, hvad kunden skal have, og ikke kunden, der bestemmer, hvad han skal have. Og det har jeg desværre været uden for et par gange. Så bliver det en svær omgang, og nogle gange bliver man nødt til at terminere samarbejdet, så er det. Men det sker heldigvis ikke så ofte. Men det er kunden, der bestemmer, hvad leverandøren skal levere. Det er ikke leverandøren, der bestemmer det. Selvfølgelig inden for kontraktens rammer. Så det bliver helt sikkert bedre ved det her. Risikodelen. Jeg vil gætte på, at der er mange virksomheder, som ikke kører risikostyring. Der er mange virksomheder, som ikke har allokeret risikofolk til at køre risiko. Det er ikke en forudsætning for risikostyring. Man kan sagtens have en afdelingsleder eller projektleder ansvarlig for risikostyring. Men som jeg har erfaret, så ligger det som regel i prioritet 20 eller 25, når man skal kigge på risici. Det første det er for lidt af tingene. Og det kan desværre ende i, at det går galt, som man kunne have forudset, men ikke gjorde, fordi man ikke havde risikostyring. Så jeg er helt sikker på, og det har jeg også erfaringsmæssigt haft et godt behov for at køre risikostyring og kunne håndtere de eventuelle risici, der muligvis vil opstå, og håndtere dem, hvis de opstår, og er sikker på, at de ikke opstår. Det har klart været en benefit. En af de virksomheder, jeg arbejdede i, der havde vi kørt 3 store IT-projekter på et tacifret millionbeløb stykket. Og der var vi det sidste i rækken, der skulle leveres, og vi gjorde det, at vi tog en analyse af det gode og det dårlige ved de her 3 projekter, der var kørt før, og tog alle de gode ting og de negative sikrede vi for ikke blev en realitet for de sidste projekt. Og det var helt op i direktionen at blive vist, hvordan vi skulle håndtere det. Så det var meget spændende, og det var en meget god øvelse, der i hvert fald på papiret sikrede, at det virkelig blev ind i de samme problemstillinger, som de tidligere projekter var løbet ind i. Så det er klart en benefit, hvis man håndterer det rigtigt. Så er det selvfølgelig kompetencer, det er både i ressourcemæssige kompetencer, det er kompetencen i at håndtere en leverandør, både en dårlig og en god leverandør. Det er at sikre, at der er åbenhed. Jeg tror, der var et havneprojekt her for et stykke tid siden, hvor det kommunalbestyrelsen eller havnedirektøren havde vist ikke fået det fulde overblik over, hvad omkostningen var i det projekt, han havde gang i. Og det kommunale heller ikke havde. Og det betød så, at det blev lige pludselig meget overrasket over, at budgettet nu lød på 40 millioner mere, end man havde regnet med, fordi der var nogle ting, man ikke havde informeret dem om. Og det kom selvfølgelig en stor overraskelse. Og det betyder også, at hvis der er transparens i organisationen, hvis der er klarhed i den måde, man rapporterer på, hvis
Hvis man øver sig på det, jamen så hæver man også kompetenceniveauet der, og man gør tingene rigtigt. Man skal gøre tingene i de rigtige tempo, men man skal også gøre det i en omhu, der gør, at ingen bliver overrasket, når de kører hverken driftmæssige kontrakter eller projektmæssige kontrakter. Ja, og selvfølgelig det her, det gælder både på strategisk, taktisk og operationelt niveau i organisationen. Det vil sige, at ledelsen, den øverste ledelse skal selvfølgelig være involveret i det her. Det skal memledere også, og det skal projektledere eller afdelingsledere, som har det her ansvar, selvfølgelig inddrages i det her og sørge for, at det bliver implementeret. Yes, næste slide. Spørgsmål? Jeg ved ikke, om vi kan jeg har samlet de spørgsmål, der er kommet løbende. Ja. Og jeg tænker bare, at de kan både være til dig, og de kan være til Morten, men jeg tager dem bare i kronologisk rækkefølge, og så tager vi den derfra. Ja. Spørgsmål nummer 1. Hvordan opretter I RACI Matrix for en virksomhed med flere leverandører, som ikke har en RACI Matrix, og den er todelt? Hvordan får I det forankret i kundevirksomheden? Jamen altså, der bliver lavet en RACI per kontrakt, fordi det kan være forskellige afdelinger, der har dem. Og så bliver der lavet en RACI på tværs af de her kontrakter, således at man kan se, hvad giver bedst værdi, hvordan skal det håndteres. Og de ansvar, som følger med der, kan jo være nye for nogle af de folk. Og der skal jo udpeges nogle folk i forhold til RACI-modellen, der siger, nu har I det her ansvar. Og så skal man uddanne de folk i, hvad det så betyder at have det ansvar, og hvad de skal gøre governance-mæssigt. Det hænger så sammen med governance-delen og siger, hvordan skal de så agere, og hvad der skal de involveres i. Det kan være for eksempel være en afdelingsleder, som har ansvar for leverancen, men ikke indgår i styregruppen, hvis det er et projekt for eksempel. Jamen, så skal vedkommende jo være en del af styregruppen. Og hvis det ikke en styregruppe er, så skal der måske være en styregruppe, hvor han, hvis han er leverancemæssigt ansvarlig for at godkende den her leverance, jamen så skal han jo være en del af det. Det kan også bare være en del af projektledelsesgruppen, hvor projektlederen kigger på leveranceejeren og siger, at nu skal du godkende det her, ud fra de anbefalinger, vi kommer med. Og hvis det ikke er på, så skal det implementeres. Selvfølgelig kan vi komme op med en vurdering af RACI-modellen og sige, at der mangler de her roller. At det vil være kunden selv, der understøtter, hvem skal så have de her roller. Og når kunden har gjort det, jamen så hjælper det selvfølgelig med, hvis kunden gerne vil have det, og implementere de her roller hos de individuelle personer, som man er udpeget til at have de her roller. Hvis man det er også vigtigt i det spørgsmål, det er, hvad så splittet mellem leverandør og kunde? Jamen, der bliver man nødt til at have det samme billede på hver side. Også, for eksempel, hvis der er en leverandøransvarlig for kundesiden, så bør der også være en leverandøransvarlig for leverandørsiden. Nogle gange, så governance-mæssigt, så holder man ledelsesmøder ved siden af styregruppemøderne, eller driftsservicemøderne, hvad man nu kalder det, afhængig om det er driftaftale, projektaftale, og ligesom understøtter hinanden ledelsesmæssigt i det, og også løbende godkender de ting, der skal godkendes. Så det er, jeg håber, det er svar på spørgsmålet. Ja, tak. Næste. Ja. Næste spørgsmål er, vi er en mindre virksomhed, som ikke arbejder på denne måde. Det her virker lidt tungt. Hvordan får jeg det implementeret i min virksomhed, uden det bliver for tungt? Jamen, det bestemmer man jo i princippet selv. Altså, vi kan ret hurtigt lave de her vurderinger. Hvis det er mindre virksomheder, som har små aftaler på under 1 million kroner, så kan vi hurtigt lave de her vurderinger. Vi kan også skræddersy, og det gør man ud fra vurderingsrapporten. Der kommer jo en anbefaling. Så kan man skræddersy, for eksempel hvis man vælger uddannelsesforløbet og sige, jamen jeg vil gerne have noget af det, og det skal være skaleret ned, således at mine medarbejdere kan måske både være håndtere ændringsstyring, men også risikostyring for eksempel.
og så tilretter vi materialet i forhold til behov. Vi kommer ikke igen med den helt store Eitel-bog og smider hovedet på et 10-mands organisation, der nu skal køre 80% af tiden i en governance-model, der ikke giver nogen værdi. Vi tilretter det i samarbejde med kunden og siger, hvad er nyttigt for dig at få implementeret, således at du kan gøre tingene bedre. Så det bliver bare skræddersyet i forhold til kundens behov. Det bestemmer vi ikke. Ja. Super. Og sidste spørgsmål, umiddelbart. Lavpraktisk, men måske procestungt svært spørgsmål. Hvordan sikrer man sig, at en medarbejder ikke køber en dims uden for etablerede processer, og hvordan fanger man det bedst, når det sker? Især hvis man ikke har kontrakt med sin leverandør, men blot køber. Ja, det er meget spændende. Der er jo flere niveauer. Man kan implementere flere godkendelsesniveauer, når en person køber. Altså de organisationer, jeg arbejder i, der må et projektlederen for eksempel købe på et vist niveau, programlederen på et vist niveau selv. Hvis der er over et vist niveau, jamen så skulle forskellige afdelingsledere, og hvis det står på det underdirektør eller direktør godkende, inden købet bliver initieret. Selvfølgelig er der nogle governance-regler, der fortæller det. Hvad personen har mulighed for at gøre selv, og hvad personen ikke har mulighed for at gøre selv. Så der vil jeg anbefale, at hvis man ikke har stor tillid til, at man køber individuelt, så skal man have den struktur. En anden ting, man kan gøre, det er jo, at al indkøbsfunktionen ligger centralt, og også godkendes centralt. Det giver selvfølgelig masser af bøvl, men det giver en bedre styring af økonomien. Det er så gammelt, så kan jeg huske Christian Rovsing i Ballerup, som ejede hele Ballerup næsten på et tidspunkt, og en af grundene til, at han gik ned med fladet ved hans store firma, det var, at han havde lagt indkøbspolitikken ud i de enkelte afdelinger. Så hver afdeling købte 500 skruer af den samme type og lå på lager. Og det er jo ikke ret rentabelt i forhold til, hvor meget lagerstyring man så har at bakse med, plus de omkostninger ligger på lageret. Og det var faktisk over, hvis man læser frem til det vi snakker engang i 80'erne, tror jeg. Det var faktisk over til, at han havde lukket. Det var, at han havde lagt rigtig mange penge på lager. Så det var jeg tror også, jeg lige vil bryde ind, bare lige kort inden vi skal lukke ned her, og sige, at det er jo netop det, der er styrken i, at vi har lavet det her samarbejde, hvor du har siddet på den praktiske projektledelse ude i organisationerne, og jeg har siddet 15 år med kontraktstyring, leverandørstyring, og det, der jo i virkeligheden er afgørende, er at få implementeret den her ret til at indgå aftaler i hele det her setup, som vi laver under vores change management afsnit. At der kommer vi sådan et oplæg på, hvordan kan man sikre, at hvem må skrive under på hvad. Og en ting, der altid er godt at bruge, det er, at man en gang om ugen følger op på, hvad der faktisk bliver købt. Det vil sige, der kan man nå at stoppe de problemstillinger, som opstår, hvis nogen får købt noget. Jeg tror, det var Jeppe, der skrev, at hvordan man fanger bedst, når det sker. Jamen, det er jo netop, at man i rapporteringen tilbage til grundlægget i leverandørstyring, altså service, det er at sige, at vi skal have rapporteringen frem og finde ud af, hvad der er blevet købt ind den sidste uge. Det er ikke noget, man behøver at gennemgå, men det skal bare stå på en liste. Og så kan man jo se, om der er leverandører, som man ikke kender, eller der er købt mere end det, der er forventet. Så det er sådan lidt et indspark til, hvordan man kunne gøre det. Men vi har i Cyber Nordic også et andet webinar, der kommer snart omkring kontraktstyring og under NIS 2, og der er det også et væsentligt element, som vi kan snakke ind om. Men Ken, jeg synes, tiden er ved at være gået, og tak for et super godt oplæg, og for alle jer, der har hørt med, tak for spørgsmål, og så håber jeg, at det har været super givtigt for jer at lytte på. Det er mange, mange års erfaring, der har talt til jer i dag, og jeg håber, I vil kigge ind i materialet, og vi står naturligvis til disposition til at tale med jer om det i den nærmeste fremtid. Men Laurits vil sørge for at sende slides og så videre ud, og vi vil også lægge en optagelse af webinaret ud, som man kan downloade og spole frem og tilbage og lytte på, hvis der er områder, man gerne vil se mere ind i eller lytte til igen. Så tak for i dag.